så var det væk, så er du kan komme i dag. Hold op. Jeg siger, han siger nok, siger jeg viser ham der, Leo Jensen, han har holdt fødselsdag. Han blev 50 plus, det er bare så det cirka af. Så er det lidt rørt, han er derude. Det er ham der. Hold op. Og nu får jeg lave sådan en kontaktannonce. Leo! Det var en gang til, vel? Nu får jeg lave sådan en kontaktannonce. Ja. Og jeg ved, hvad det er. Og jeg ved, hvor. Jeg kommer lige ned ned. Jeg kan se godt, for de her måde. Det er jo lidt fordi, når du så bliver blevet lidt derude, så er det så godt lige at have 2 uger. Ja, efter 2 uger. Men det er lige som 2 uger. Kan du godt se? Skål med Leo! Jeg skal lige have alle ord, ikke? Se! Det er fordi, jeg har hørt du lidt. Kan du se det med? Du er lidt af det, vi kalder en præmietyr. Så er jeg i hvert fald mål til det der solmark. Altså, er det rigtigt? Er det rigtigt? Det er jo, prøv nu lige at svare på det. Ja. Kender ham der er låsbefat. Han kender op. Har du sagt, jeg har hjælpet ham? Altså, han før en hest, for eksempel. Ja. Altså, nu er du jo 50 plus en hel masse, der er stadigvæk god til at ride, altså på en hest. Ja. Og hvordan holder og dag er? Det kan godt gå ud over bilen. Det kan godt gå ud over bilen, ja. Hvad med rompet? Den er også god. Nå, er det altså, når du er ride, jeg skal lige fornøje alle det her. Leo, jeg tøs her. Hvad tøs du op? Det er kvæg, på Leo! Jeg ved, at du er mødt sådan en farverig person, så jeg er faktisk lidt skuffet over, at du bare har et sort skjort på i dag. Jeg holder lidt med at holde dem her op. Jeg satte mig lige ved, ikke? Er det noget, du går hårdt op i det der tøj? Ja. Når så er det i engelsk og købe klæde. Og smuder så lige en tur i Kansergrill. Ja, der kan jeg godt lide at stege over. Ja, jeg tog stort, jeg tårn ret på alle det. Eller hvad? Så. Nu ved jeg, at du har børnebørn. Ja. Er det... Hvad får de at spise, der derude? Han har overvåget, at vi vil have pizza, ja. Pizza? Nå. Får de samtidig McDonald's? Ja. Tager du så med dem ned og lige sagde, nu skal I bare have det, I vil have? Jamen, det er jo Lukas, og så bestiller Lukas det? Ja. Ved du ingenting om? Overhovedet. Nå, det undrer meget. Du plejer altså en ret skaften mand, har jeg hørt. Ja, skål. Jamen, det vil sige, at du er sådan en, der kan være alvær. Stik bare. Hvis du har pengene, så kan vi. Ja, er det på kvittering? Det råder op. Nå, okay. Ja, de er åbne. Hvad? Nej. Skål, Leo! Har du nu til at lave en hejl, du tøgte, der var knap så god? Nej, det har du. Jeg havde før for eksempel holdt op på containerplads og skulle lade støj over, og så kom der lige en sådan, der var sådan lidt lød det i hovedet. Og så han, den der kunne jeg godt bruge, så du lige, lad støj nu, det er min. Så tjente du lige en plov på det. Ja, det var jeg for ikke. Du må kun lige. Det var simpelthen bare noget dejligt liv. Jeg var mødt til sådan
dans, sang og musik og sådan. Ja. Og nu til hvad de... Og nu til hvad det? Ja. Nå, okay. Og Candice, der møder også mod fanden. Nej. Men den der Candice på Facebook, den er god. Ja. Er du på Facebook? Ja. Nå, okay. Styrer du det der computer med hård hånd? Nå, skal jeg have lidt hjælp til det? Nej. Nej, du skal hjælpe til det, Nå. Er der noget med, at du også samtidig sprøjter og tog? Ja. Ja. Er du god til at sprøjte liv? Jeg er sikker på, at du er en bandit, der kan sprøjte over det hele. Er du mødt til det der danssal? Ja. Kan du lige spille? Det bør være en vals. Men så må jeg få en dans med. Ja. Så er I nødt til lige at give dem en hånd. Tak for i dag, Liv. Jeg er nu sikker på, at lige nu, så er der stadigvæk en præmie,